Nu skal vi til kamp nummer 7. Og som sagt, går vi lidt op i vægtklassen. Det er en light heavyweight. Og i det blå ringhjørne fra Arte Suave har vi op Rammel. Og igen en fighter, ikke fra den hæderkronede klub Arte Suave, som, og det ved seerne godt, at det er en klub, du kender rigtig, rigtig meget til. Hvad kender vi til Rahman, der kommer ind her? Jamen, Abdraman fra Arte Suave kommer jo til buret her med en enkelt sejr i bagagen. En enkelt nederlag er det blevet til, men det er altså sådan hans første rigtige amatørkamp i et stort bur. Han har tidligere prøvet at kæmpe til det, man kalder et upcoming show i et lille bur. Rent faktisk i Great Games i Odense, da han kæmpede der på et upcoming card. Men nu ser han altså ligesom for alvor træde på den store scene og prøve kræfter med, med en, en dygtig fighter på Odense også faktisk. Og det er klart, at det mentale pres stiger jo i takt med, at man træder ind på den store scene. Og det er selvfølgelig ikke en skillevej allerede nu, når man ikke har flere kampe, men det er jo en prognose på, hvad vej det kommer til at gå. Hvad vil Rahman med sin MMA? Jamen for ikke at kunne sige så meget om, hvad han vil med sin MMA, så er der ingen tvivl om, at han er en aktiv trænende kæmper. Han er i klubben stort set næsten daglig og træner med på det professionelle hold, der er Arte Suave. Og det var en blå ringhjørne fra Arte Suave. Det var en stor hånd til Abdraman. Og altså, som nu kommer i bud her til hans anden kamp. Over i det røde ringhjørne og tilbage efter den skade har vi lokale fra lokale Great Danes Fight Club. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til Mikkel Iversen. Og så stiger stemningen betragteligt, ikke fordi at publikum, det er faktisk et meget, meget fair publikum, har lagt mærke til det generelt, når man er til MMA. Man er god til at have respekt for begge hjørner, både blå og rødt, men her det er jo altså Mikkel Iversen fra Great Dane i Odense, og der må man bare sige, der er han jo på hjemmebane her i Middelfart. Det er han helt bestemt, og han er også et, hvad kan man sige, forholdsvis kendt navn på den danske amatørscene, Mikkel Big Boss Iversen, som vi jo senest så mod norske Vibjørn, hvor han jo desværre brækkede hånden i midt i anden omgang, mener det var, og ikke havde mulighed for at fortsætte. Og altså nu tilbage efter sin skade her. Han kommer med lige kampe bagagen, sæt sejre og tre nederlag, så en betydeligt bedre erfaren kæmper. Men der er altså heller ikke særlig mange store drenge i Danmark, der træder i buret, så det bliver spændende at se, hvem af de to kæmper her, der har mest at give den af i aften. Det, der bliver lidt spændende også i den her kamp, det er faktisk, at på papiret, så vil vinderen faktisk kvalificere sig til at komme til de nordiske mesterskaber. Jeg vil have det røde ringhjørne fra Great Danes Fight Club, Mikkel Iversen. Kampen er light heavyweight op til 93 kilo. Værsgo. Og det, jeg var ved at sige, det er jo, at vinderen faktisk kvalificerer til de nordiske mesterskaber, og taberen faktisk kommer til at kæmpe DM-finale. Og det er fordi, de to turneringer ligger samme dag den 4. november. Så der er også lidt på spil her for begge kæmper. Og det er altså Mikkel Iversen med i rødt, med røde skinner og røde handsker. Så er vi altså i gang her første omgang. Abdraman, Mikkel Iversen, lægger tydeligt pres fremad med det samme. Vi bruger nogle kræfter her fra start af Arte Suave-kæmperen. Godt knæ her af Mikkel Iversen. Ja, det sad godt, det knæ. Helt rent og tørt. Altså et flot pres her fra start af Arte Suave-kæmperen. Så en lille smule giver noget plads her til Mikkel Iversen. Godt kryds her af Abdraman, der lader til at connecte. Holder han i klinsen. En rigtig pæn dirty boxing her af Mikkel Iversen, der popper et par små uppercuts indenfor midten. Single leg takedown.
placering til Cyclone Soul her af Abdrahman. Han har så ikke travlt nu her, når han ligger i en god Cyclone Soul her, hvor han stille og roligt kan arbejde videre til mount, eller begynde at lægge sig ud i en crucifix-position, hvor han har mulighed for at sætte gode slag ind. Ja, hvordan er det, Iversen skal komme ud af den der? Han skal have sin venstre arm ind som underhook, så han kommer op på siden og vender kroppen ind imod Abdrahman, og se om han ligesom kan komme ud af det, vi har snakket om før, det vi kalder bagdøren, så man ligesom kommer op på siden og kommer ud derfra. Sidste minut. Og der er så et godt tungt pres her af Abdrahman på toppen med Mikkel Liversen, der ikke rigtig formår at få arbejdet sin underhook ind under, og se om han ligesom kan komme op på siden. Han bliver holdt fladt på ryggen, og det gør altså, at det er svært at komme ud fra den her position. Stadigvæk god aktivitet for Arthur Arve, kæmper på toppen her. 30 sekunder tilbage af første omgang. Små 5 sekunder tilbage af første omgang. Jeg arbejder en lille smule mere her på toppen af Abdrahman, men god ground and pound der. Ja, så bliver det ikke til mere nu her. Så er vi altså ude af første omgang. God første omgang her af den Arthur Suave-kæmperen, der altså får den her single leg takedown og ender i en god position på toppen. Og derfra ligesom kan holde kontrollen og få sat nogle slag ind undervejs, men altså ikke noget, der var til fare for Mikkel Liversen på noget tidspunkt. Andet end det selvfølgelig koster på pointscoren. Ja, det koster på pointscoren. Hvor det jo træner selvfølgelig også en del kræfter ud af dem. Jeg sagde det sidst, og det er jo ikke for at være, fordi jeg ved godt, at Mikkel Liversen naturligvis er i super god træning. Det er slet ikke det. Men jeg sagde også sidst, at jeg synes, at han ligner en, der godt kunne gå en vægtklasse ned. Ja, det snakkede vi også lidt om sidste gang, men jeg tror også, man kan sige, at næste vægtklasse er 83,9 kilo. Ja, der er langt ned. Det er altså 10 kilo, man lige skal korte af, og det kræver altså noget. Det, der er langt ned, fordi han er jo en dygtig fighter. Altså, det er der ingen tvivl om. Og en sejlivet fighter. Det er han helt sikkert. Så det er altså spændende at se her, om det bliver samme taktik her. Der er det altså Mikkel Liversen, der skyder ind på en single leg. Det er forsvaret her af Abdrahman, der får vendt Mikkel Liversen op på buret. Okay, der får han fat der. Godt forsøg her, men altså god counter her. Mikkel Liversen, der presser fremad med slag og spark. Jeg kommer helt anderledes ud til den her omgang. Men altså igen her en Abdrahman, der presser fremad. Gerne vil ind i den her clinch og stå herinde og sætte tingene op stille og roligt og se, om han i den herfra måske kan få sin single-leg nedtagning. Lidt af godt pres med panden under Mikkel Liversens hage. Lidt ved med at arbejde sin underhook ind, og måske kan arbejde sig ind til en bodylock. Han passer på hovedet her. Han ikke bliver fanget i en guillotine af Mikkel Liversen. Ja, hvor tæt sidder den? Kan ikke rigtig se, om han har hænder og knæ, der kommer han ud igen. Halvvejs ind i anden omgang. Stadigvæk et højt pres af Abdrahman, der bliver ved med at prøve at presse Mikkel Liversen tilbage til burkanten. Nu kommer der en lille smule luft imellem kæmperne. Han har en dejlig ro derinde, Mikkel Liversen, på en eller anden måde, selvom at han har hårdt presset. Det er ingen tvivl om, at den erfaring, han har for det er hans 10.
10. amatørkamp i aften, der det gør altså, at man har et andet overblik end at komme med kun en enkelt kamp og et nederlag i bagagen, som Abdurrahman har. Men altså, han har også alt at vinde i aften, så og det er bestemt også det, han kæmper for derinde. Så er sådan, der kommer et lille cut i panden på Mikkel Iversen. Men ikke noget, der virker af betydning. 30 sekunder tilbage her i anden omgang. Igen godt pres her med panden af Abdurrahman. Hele tiden handfighter. Bryder sig og sætter nogle slag på. Godt ned her igen af Mikkel Iversen. Bliver så ned op. Så han passer på hovedet igen. Og det var anden omgang. Ja, det er alligevel taget lidt på kræfterne på rammen her. Og det gør det. Det gør det altså at lægge det pres hele tiden op på buret, selvom man er i god fysisk form. Så hele tiden at stå og blive ved med at holde sin modstander ind, som hele tiden prøver at arbejde sig ud. Det koster altså for kræfterne. Men altså, jeg synes, han lykkes med det, han gerne vil, det at komme ind til den her clinch-position, hvor han kan stå og lave en lille smule af det her dirty boxing, komme med et uppercut, komme med slag til kroppen, og måske få sat nedtagen på. Det så vi så ikke i den her omgang, men det forsøger der på i hvert fald. Godt spark her, Bent kæmper også. Og den der cut, der er kommet over Iversen, den ser ikke ud til, som du selv sagde, den ser ikke ud til at genere. Nej, den sidder helt oppe i hårgrænsen, hvad jeg lige kunne se ud fra herfra. Og ikke noget, der bløder så alvorligt, at det er til gene for kæmperens syn. Så er vi altså klar her til tredje og sidste omgang mellem de her to kæmper. Altså igen samme taktik af Abdurrahman, der presser ind og god knæ her, klinser derfra og presser fremad. Godt knæ her igen af Mikkel Iversen, det han altså får til at connecte en del gange på den her han position. Fyrer de der knæ godt af. Det er jo rigtig nok, at det er Rahman, der er mest aktiv, men jeg synes stadigvæk, at det er Iversen, der kommer ind med, skal vi sige, nogle tunge træffer. Han kommer med nogle tunge knæ, men altså, jeg synes stadigvæk, at de begge to lykkes rigtig godt med noget dirty boxing. Nu sidder hovedet lidt fast her på Abdurrahman, der skal handfighte for at komme ud af den her position. Den sidder, hvor stramt sidder den? Den sidder stramt. Den sidder ud til at sidde forholdsvis stramt. Og kamplederen er svært ved at se, om han overlever den her, om han er handfighter nok til at komme ud af den. Den sidder meget stramt. Ja, den bliver tabet der. Den bliver tabet der, der kommer sejren altså til Mikkel Pindbergs Iversen, som var lidt af en stormvær i de første to omgange, og så midter sin modstander her i midten af tredje omgang. Og man kunne bare se den der, den sad bare strammere og strammere og strammere. Det gjorde den. Og heldigvis er Rahman op at sidde og ser ud til at være OK. Og her kan man se, hvordan den bare bliver arbejdet ind, og der bliver der tappet ud. Og et fortjent sejr, synes jeg, til Iversen. Ja, han rullede lidt på den mave, jeg har været efter. Stærk sejr. Ja, mine damer og herrer. I den første kamp her på main card i kamp nummer 7 blev den afgjort i første minut i anden runde ved den stående guillotine. Og vinderen i det røde ringhjørne fra Great Danes Fight Club, Mikkel Iversen!
Og så skal vi også have Mikkel Iversen hen til Nick Barnø og lige sige nogle ord om, hvordan han oplevede den her kamp. Mikkel Iversen. Et par hårde første og anden runde. Det virker som om, at han lidt har fundet en gameplan og få presset godt op af buret. Og så begynder du at angribe hovedet. Var du sikker på, at du ville få den submission, da du satte den ind? Ja, det var 100% på. Jeg vil lige sige en ting. Det er, hvor jeg kommer fra. Det er sixpack, det er bare fashion. Der har I det alle sammen. Med sejr i aften i en sin amatørkamp. Mikkel Big Boss Iversen.